Hej så alle sammen, og velkommen til afslutningen af sæson 1 af Vintage Talks. Som I kan se, så er der sket en del ting siden sidste video. Vi har fået en co-host, min kammerat Lasse med. Det er ham, der plejede at være bag kameraet. Nu har vi August. Og så har vi fået et nyt studie, hvor at vi har nogle af de forskellige ting, som vores tidligere gæster har signeret. Men det er ikke så meget det skal handle om, fordi vi valgte jo, at hvis vi skal slutte første sæson af med et brag, så er der ingen andre, vi burde invitere, end manden med de 1000 stemmer, godfatheren af dubbing, Lars Thiesgaard. Tusind tak, fordi du vil komme med, Lars, og gøre den her sæsonafslutning til den bedst mulige måde i hvert fald. Jamen, det vil jeg i hvert fald gerne prøve at bidrage til. Jeg har jo set de tre andre, eller de tre første programmer, og synes jo, det er rigtig spændende, at de folk, I har inde, mine gode kolleger, og jeg synes, der bliver fortalt rigtig mange gode ting om det her lidt mærkelige, lidt hemmelige arbejde, som dubbing er. Og som det på en måde også skal være, fordi man skal jo tro, at det er figuren, der taler. Man skal jo ikke tænke, hov, det er jo Jan Tellefsen, eller hov, det er jo... Og derfor er det alligevel sjovt, synes jeg, at kigge bag kulissen og sige, hvad er det egentlig for et arbejde, der foregår? Fordi det er jo noget, der er blevet mere og mere af her inden for de sidste 30 år, hvor jeg har været med. Der er jo kommet mere og mere tegnefilm og spil og alt muligt. Ikke? Så fra at være sådan en lille bitte ting, man måske lavede 2 gange om året, hvis man var skuespiller, så er det pludselig blevet noget, som nogen laver, ja, nogle gange 2 gange om ugen, hvis ikke mere. Så på den måde synes jeg også, det er fint med at I graver lidt ned i, hvad er det egentlig, der sker, når man skal dubbe. Perfekt. Jamen det er jo, vi har jo kørt med generelt stemmeskuespillere i den her første sæson. Ja. Og kan du fortælle folk, hvordan det er, du kom ind i branchen? Ja. Altså jeg er, hvis man skal sige, jeg starter med at interessere mig for teater, da jeg går i skole, hvor jeg vokser op i en by nede i Sønderjylland, der hedder Gråsten. Og jeg er så heldig, da jeg er 12-13 år gammel, at der er nogen, der laver et amatørteater dernede. Hvor de også beslutter at lave en børnedramagruppe, så nu kan man pludselig i den her lille by ikke bare gå til håndbold og fodbold og badminton, man kan også gå til drama. Og vi er altså nogen, der har spillet skolekomedie og synes, det var godt nok sjovt, det der teater, som melder os til det og holder ved og bliver til børnedramagruppen, og så bliver vi til ungdomsgruppen, spiller teater, skriver vores egne stykker. Teater bliver en kæmpe hobby for mig. Og jeg vil være journalist, og så vil jeg have teater som en hobby, det var min tanke. Men så sker der det, at jeg finder ud af, at man kan faktisk gå på en skole, hvis man kan komme ind på den. Og så kan man blive skuespiller, professionel skuespiller. Det anede jeg ikke, at man kunne gå på en skole og blive. Og jeg tænker så, det bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Altså jeg kan ikke sidde som 40-årig journalist og tænke, hvorfor prøvede du ikke det? Så jeg tænker, jeg må give den et skud. Fordi det er jo min hobby. Tænk, hvis jeg kunne leve af min hobby. Det går hverken værre eller bedre, end jeg simpelthen læser hos en skuespiller, søger ind på skuespillerskolen og bliver optaget i 1980 på skolen i Odense. Så bliver jeg uddannet. Det tager 3 år. Super spændende uddannelse, hvor man lærer alt muligt om at, hvad kan man sige, kunne producere følelser, hvor man lærer alt muligt om at kunne passe på sin stemme. Alle mulige ting, som det viser sig senere, jeg får rigtig meget brug for, da jeg havner i dubbingbranchen. Jeg er skuespiller i en 10 år, bliver det til. Jeg er uddannet i 83, og i 88, der er jeg flyttet til København fra Odense. Og der ser jeg, at der er et kursus i at lægge stemmer til tegnefilm for skuespillere, som Dansk Skuespillerforbund arrangerer. Og jeg tænker, det har jeg slet ikke tænkt over, at man kan lægge stemmer til tegnefilm. Det er jo også en del af det at være skuespiller. Så jeg tænker, det vil jeg finde ud af, om jeg kan finde ud af, om jeg har talent for. Og jeg bliver undervist en hel uge sammen med, jeg tror, vi er 10 på holdet, af Niels Bang Mikkelsen og Henrik Kofod, af lærer. De har lavet Fraklerne, de har lavet nogle forskellige ting, Asterix og Obelix og sådan noget, så de ved noget om det. Og det foregår på et lille studie i Københavns Nordvestkvarter, der hedder Sound Studio. Og jeg må bare sige, at jeg går hjem hver eneste dag og synes, at det her, det er vel nok noget af det sjoveste, jeg har prøvet. Det at skulle
lytte til et udenlandsk, som regel amerikansk. Du har et manuskript med noget dansk, du skal sige, og det skal helst passe. Du skal komme ind på 2 minutter og 12 sekunder. Du sidder med høretelefoner på. Du kan høre energien, om figuren råber, eller græder, eller er vred, eller er ked af det. Og så skal du finde de følelser og putte det ind i den tekst, der står i manuskriptet. Og når det så lykkes, når du rammer den, og det hele spiller, og så kommer der en anden en ind og laver en anden stemme, og så begynder de at snakke sammen. Altså, jeg synes, det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har prøvet. Så da jeg er færdig med det der kursus, hvor en af lærerne siger til mig, jeg kan ikke huske, hvem af dem der er, men han siger på den sidste dag, Lars, du har altså rigtig mange stemmer. Så tænker jeg, okay, fedt mand, tænk hvis jeg bare en gang imellem kunne få lov at lave sådan noget her. Med den tanke forlader jeg kurset, og der går et stykke tid, men pludselig ringer min telefon, og det er sådan studiet, der vil høre mere, vil være med til at dobbe noget. De lavede sådan noget, der hed, jamen de lavede forskellige ting, men vi tror, vi kaldte det tankstationsvideoer dengang. Det var sådan en video, man kunne købe for 50-60 kroner, og så kunne det hedde Kælebjørnen, eller det kunne hedde Supertent, eller det kunne hedde, der var også noget Transformers på tegnefilm. Okay, okay. Så, det var vores barndom. Ja. Så hvad er det? Det kommer jeg ud og lave, og jeg synes, det er evigt sjovt. Og så kan man sige, lige pludselig kommer der mere og mere tegnefilm. Og ham, der har studiet, han siger til mig en dag, Lars, jeg har sådan tænkt på, om du kunne være interesseret i at hjælpe mig. Fordi det begynder at blive så meget nu, så jeg kan ikke nå at sidde og kigge det hele igennem. Og kunne det være noget for dig at hjælpe mig? Kigge filmene igennem, være med til at komme med forslag til, hvem kunne det være, der kunne lave stemmerne? Jeg mangler også nogen til at oversætte. Kunne du måske have lyst til det? Og jeg var sådan, ja, altså jeg ville jo gerne være journalist, så skrive på skrivemaskiner og noget med sprog, det elskede jeg. Så lige pludselig, så havde jeg nærmest sådan et heldagsjob, hvor jeg så tegnefilm, oversat nogen og ringede til skuespillere, som jeg synes kunne passe til at lave stemmerne, om de var ledige i næste uge. Og lige pludselig så gik jeg faktisk fra at arbejde på teateret til faktisk hver dag at køre derud og selv sidde og lægge stemmer til forskellige tegnefilm. Så du var sådan lidt med til at starte det op på en måde? Ja, på en måde var jeg i hvert fald med til at starte Sun Studios dubbing-afdeling op. Sun Studio var grundlagt af en musiker, og det havde været et musikstudie. Men så var det gået op for Svend Christiansen, der ejede det, at ja, nogle gange stod studiet tomt. Hvad kunne man så bruge det til? Og så var der begyndt at komme det her dubbing og videoer, man kunne sælge, og så valgte han at gå ind i det. Og en af de første sådan store ordre, vi fik, det var noget, der hed Hanna-Barbera-teamen, som kørte på TV3 i lørdag morgen. Det var før Disney Show. Og lige pludselig skulle der altså dobbes Flintstones, Jetsons, Huckleberry Hounds, Dastardly og Muttley, Yogi Bjørn og sådan nogle serier. Og det kom ind i store papkasser, manuskripter, videoer. Og så var det sådan, Lars, kan du ikke lige kigge lidt på det? Og jeg kan bare huske, det var ligesom juleaften, sad og åbnede sådan en kasse. Åh, Flintstones! Det havde jeg jo set som barn på engelsk selvfølgelig, ikke? Sammen med mine forældre. Nu skulle vi lave det på dansk. Altså, det var ren magi. Det var det virkelig. Jeg følte, jeg var kommet et sted hen, hvor jeg ikke havde haft... Jeg havde aldrig kunne forestille mig sådan en job, som jeg pludselig havde. Og så ind og lave stemmer. Ringe til skuespillere, der sagde, jamen, det lyder fedt. Finde en, der kunne lægge stemmen til Fred Flintstone, ikke? Og så videre, og så videre. Og selvfølgelig var det ikke mig, der fandt alle de stemmer. Nogle af dem arbejdede derude i forvejen. Og jeg mødte jo nogen derude, når jeg så arbejdede der. Men vi havde også en masse folk ude, der sagde, det lyder spændende, det jeg har gang i. Kunne jeg måske komme ud og lave en stemmeprøve? Så inviterede vi folk ud, og så fik de lov at, give et bud på nogle forskellige stemmer, vi havde samlet. Og på den måde fik vi det hold samlet, kan man sige, af skuespillere, som går igen på rigtig mange af de dubbinger, vi lavede der i starten. Slutningen af 80'erne, men starten af 90'erne. Det er jo over 30 år, Du har været stemmeskuespiller. Ja. Hvordan tog dine venner og familie det, at du startede i et lidt utraditionelt erhverv? Jamen altså, man kan sige, i forhold til... Det spiller jo også ind i forhold til lønningerne på sådan en månedsløn på et lille teater, hvor jeg var ansat. Så kunne jeg jo nogle gange på 14 dage lave det samme.
have den samme indkomst der. Og det betød jo selvfølgelig noget, fordi jeg var lige blevet far. Og nu skulle jeg ikke bare tænke på mig selv, nu skulle jeg også tænke på familien. Og jeg havde det sådan, nej, hvor er det godt tegnet det her. Og i starten tænkte jeg, jeg tager 5 år med tegnefilm, mens børnene er små. Og så kan jeg komme tilbage til teateret og spille roller der. Eller hvad der måtte vise sig, ikke? Men så blev det bare ved med at være mere og mere spændende. Og så kom jo Disney-show, hvor vi pludselig skulle lave Luftens Helte, Nødepatruljen, Darkwing Duck, alle de her serier. Og det var jeg med til at lave. Og da Disney så sagde, hvor er det godt, det I laver, synes vi. Kunne I tænke jer at prøve kræfter med nogle af de store film? Så havnede den, der hed Skønheden og Udyret. Det var den første sådan biograffilm, som jeg fik ansvaret for som instruktør, dialoginstruktør. Skal lige skynde mig at sige, ikke sangene. Det er jeg ikke dygtig nok til, så der har været sanginstruktør på. Men alt dialog. Hvem kan spille rollerne? Året efter kom Aladdin til biografen. Året efter igen Løvernes Konge. 3 år med 3 fantastiske film, som vi lykkedes at lave et godt dansk resultat med. Nu sagde du, at du ikke har været med til at synge, men... Jeg har ikke været med til at instruere sig. Instruere sig? Okay. Jeg har i den grad været med til at synge. Ja, for jeg tænker nemlig godt, i Luftens Helte, ja. Der synger du med en af vores kære gæster, Michael Elo. Ja, det er rigtigt. Det var ham, der var den, der kunne synge rigtig flot, ikke? Og det kræver sådan en sang. Men så skulle vi jo bruge en, eller de skulle bruge en til at sige bom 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 bom, det skal nok gå. Og det fik jeg lov til, ikke? Og så sige oje, op i karusellen, for nu starter vi propellen, giv den ind på frikadellen, for nu letter karavellen. Du, luftens helte, ikke? Hvis du var klar over, hvor mange gange vi bare har sunget det, sådan bare... Og kluder altså, rundt i slutningen. Ja, ja. Ja, hvor er det fedt. Det. Jamen altså, jeg synes jo, det er skønt at være en, der siger, bom, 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 det skal nok gå, ikke? Fordi det kan man jo nogle gange få brug for lige at få at vide, det skal nok gå. Ja, bestemt. Ja, men det var super sjovt, og jeg havde det jo sådan lidt, jamen, jeg vidste godt, at jeg havde musikalitet, men jeg synes jo bestemt ikke, jeg var ikke klar til at gå ind og synge i de store musicals, så dygtig var jeg slet ikke. Men Svend, der havde studiet, han var meget sådan, den kan du lave, Lars, ikke? Og jeg var sådan, tror du det? Ja, ind med dig, ikke? Så han var også en skøn opmuntrer. Så jeg sang der også med på Flintstones Abba Yabba Dabba Do Time, og så videre. Den helt gamle Flintstones? Ja, altså dem skulle vi jo lave, og der skulle laves en introsang, og jamen, der var en kvinde og en dame, eller så en kvinde og en mand, der sang. Og så, du ved, Svend var meget sådan, kan du ikke tage manden, og så kan Pauline tage, kvindestemmen. Og vi var nogle af dem, der dobbede. Jeg var Barney, og Pauline var, hun var Wilma. Og så var det sådan lidt, jamen, Pauline kunne synge, hun var, havde sunget i pigekor og sådan noget, ikke? Så men han mente, at det kunne jeg godt klare, og det kunne jeg jo også. Altså, i hvert fald, så fik jeg lov at... Der var en del introsang, jeg var med på i den periode. Ja. Nu var vi også ude i de lidt ældre tegneserier, ja, og en af tegnefilm. Scooby-Doo har du også lagt stemme til. Ja. Lagde du også stemme til den helt gamle fra 70'erne? Jamen, man kan sige, nogle gange, når vi fik noget Scooby-Doo ind, så var vi ikke altid klar over, hvornår var det her Scooby-Doo lavet. Vi fik... Altså, man kan sige, da vi starter med at dobbe, så kan man sige, så var der jo et kæmpe bagkatalog. Der var masser af gamle tegnefilm, ligesom Flintstones og Jetsons, lavet i 60'erne, som ikke var blevet dobbet dengang. Man havde vist det med danske tekster. Jeg kan huske, at jeg havde siddet og set Flintstones. Jeg tror på Danmarks Radio. Det har det jo været. Der var ikke noget, der hed TV2. Men på Danmarks Radio, sådan fredag aften, sad vi og så Flintstones. Og det var jo sjovt at se, selvom man ikke kunne forstå alt, hvad de sagde, fordi man ikke forstod engelsk, så kunne man læse underteksterne. Men der var jo meget skæg i Flintstones, hele den måde, den der stenalder-samfund, hvordan ser en vaskemaskine ud i stenalderen. Og, altså, der var jo så mange sjove ting at sidde og hygge sig med, så det gjorde ikke noget, man ikke altid forstod, hvad de sagde. Men pludselig skulle alt det her dobbes. Så der var jo, nogle gange dobbede vi noget Scooby-Doo, og så fandt vi bagefter ud af, hov, det er lavet i, ja, som du siger, i 70'erne, ikke? Og så kunne der komme en serie, hvor man kunne se, om det er vist lidt nyere. Altså, jeg har slet ikke styr på alle de der mange udgaver af Scooby-Doo, alle de der serier, Who's Afraid, og hvad de nu hedder alle sammen, ikke? Vi dobbede dem bare. Det er noget Scooby-Doo, okay. Og mange af episoderne har jo, gudskelov, den der
opbygning. De kommer hen et sted, der er et eller andet mysterium, de skal løse. Og så bliver de bange. Og som jeg siger, Scooby har jo principielt tre følelser. Ikke? Han er sulten, og han er bange, og han er glad. Jeg tror ikke, der er så meget andet. Så det er jo også taknemmeligt og sjovt at sidde og lave. Jajks, oh nej, stumme. Skal vi ikke have en Scooby-kiks? Oh. Der er jo ingen tvivl om, at du har lagt stemmen til et utal af tegnefilmskarakterer. Men noget, som mange måske ikke ved, det er, at du også har lagt stemme til videospil. Ja. Det er jo i hvert fald vores stærke side. Det, det kan man det, sige. Og det er jo nogle af vores barndomshelte, eller i hvert fald yndlingskarakterer, okay, du har lagt stemme til. Ja. I hvert fald spillene. Ja, ja. Det er Kaptajn Quark. Ja. Ja, Kaptajn Quark her. Er det ikke noget i den stil, han taler om? Jo. Jeg er en meget modig general. Jeg tror lige, jeg flytter mig lidt. Der kommer mest en raket der. Altså, det er jo ham der storskrydende, pralende type, ikke? Som når det kommer til stykket, har jeg indtryk af smutter. Ja. Han har det hele i munden, ikke? Det sjove er med det her videospil, det er, at hvor jeg med Scooby-Doo jo har siddet med et billede, og derfor, selvfølgelig kan jeg ikke huske alt, hvad der er sket i alle Scooby-Doo, men jeg har et klart indtryk af, hvordan det ser ud. Så det ved jeg ikke, om I er klar over, men når vi indspiller til spil, så har vi ingen billeder. Vi har ingen billeder. Nej, så det... Vi har måske et billede af figuren. Sådan ser han ud. En tegning. Og så får vi lyd ind i ørerne. Så hører man måske, så hører man sådan, beep, beep, let's get out of here. Og så siger det, beep, beep, og så skal jeg sige, lad os komme ud herfra, med min Quark-stemme, for eksempel. Ja. Og så siger teknikeren, ah, du var lidt for hurtig, den skal lige, eller også siger han, den ikke er fint, vi går videre. Og det betyder, at hvis ikke man bagefter køber spillet, eller ser nogen spille det, så jeg har ingen billeder på det, jeg har bare stemmen. Fordi jeg er ikke sådan en, det må jeg så erkende. Hvis de der spil havde fandtes, da jeg var barn, så er jeg sikker på, så havde jeg været kæmpe fan. Og jeg havde siddet og spillet. Jeg har jo set min søn, som nu er i 30'erne. Ham har jeg jo kigget over skulderen, ikke? Og han har jo spillet alle mulige spil. Og der har jeg så nogle gange set, gud, det er der ham, der jeg lagde stemme til. Nå, sådan ser han ud, når han bevæger sig, ikke? Og det er lidt specielt. Så jeg har ikke på den måde den der... Jeg kan huske nogle af stemmerne, men jeg har ikke billeder på dem. Nej. Hvordan, når du lægger stemmen til sådan en spilkarakter frem for en tegnefilmskarakter, er der som en, altså der er jo selvfølgelig en timing og en rytme og en melodi, man skal ramme. Ja, og en energi. Ja, energi. For eksempel er der altid sådan en sekvens med stønnelyde. Så står der tre korte stønnelyde. Og kunsten er så, at man ikke laver sådan, men så siger man, så har de dem. Så står der lidt længere stønnelyd. Og du hører dem på engelsk, så du har et forlæg, du skal følge. Ikke? Ja. Og det er så... Og så kommer der lange stønnelyd. Ikke? Og på samme måde, kort grin, mellemgrin, lang grin. Altså det er meget sådan bygget op i små kasser. Og så kan de jo ligge og smide det ind, der hvor det skal være. Men det vil sige, på en tegnefilm med Scooby, så følger jeg med i historien. Her er mysteriet, og så sker der det, og så kommer der et spøgelse, og så flygter de, og så får de noget at spise. Jeg har en historie. På spillet er det meget mere sådan, sig den her replik. Jeg tror, han råber lidt mere. Oh, han lyder vred, men jeg ved ikke, hvor vi er i spillet, eller hvorfor. Ja. Så det er meget sådan, gør det, du hører. Ja. Så det er ikke fordi, at det gør det mere frit, når det er på et spil? Altså sådan... En lille smule mere frit. Ja. Man kan lege lidt mere med det. Det kan man, og man kan sige, på tegnefilm er der jo sådan, en gang imellem går vi ind, hvis munden er meget sådan stor i billedet, og den er meget rund, så stopper vi lige op og siger, kan vi sige et eller andet, hvor det passer? Og hvis vi kan det. Og der kan man sige, på spil er mundene vist lidt mere sådan mekanisk, ikke? Altså det går vi ikke, det kan vi heller ikke, for vi har ikke noget billede. Nej. Man skal bare holde i længden, så nogenlunde. Noget, vi har talt om i nogle af de forrige interviews, det er det her med at se en karakter, se et klip fra en tegnefilm med en karakter, hvor I ligesom skal danne jer en idé om, hvordan han eller hun lyder. Ja. Nu med videospil, hvor du ikke har nogen klip fra dem, sådan en anden karakter, du har lagt stemme til, det er Murray.
fra Sly. Ja. Jeg kunne forestille mig... Flodhest. Ja, flodhest. Jeg kunne bare forestille mig, at det må være ekstremt svært, lige med sådan en karakter, at få en idé i, til, hvordan skal han lyde? Ja. Hvordan differentierer det sig i forhold til at lave tegnefilm, for eksempel? Altså, vi får en tegning, så man kan sige, på den måde får jeg det indtryk af, at det er noget med en stor krop. Så lytter jeg, og selvfølgelig kan man ikke bare tage det, fordi... Nogle gange er det sjovt i tegnefilm også, at der kommer en kæmpe krop ind, og så lyder stemmen sådan her. Altså, det kan der også ligge noget komisk i, ikke? Så tegningen, okay, tænker man, må jeg prøve at høre, så spiller teknikeren måske 10 replikker. Og jeg har sikkert også været til casting, hvor man har sagt, de her 10 replikker skal du lave. Og så vil kunden, som sidder et eller andet sted, ikke nødvendigvis USA, det kan også være Italien, eller de vil så lytte på det, og så vil de meddele, om det er dig, der får rollen. Men så lytter man til stemmen, og hvis man kan høre, at det er en stemme, hvor der er sådan lidt krop bagved, det mener jeg, der var hos Murray, ikke? Og måske lidt sådan lidt grus på stemmen, sådan noget der, ikke? Så prøver man jo at se, om man kan producere det, og på en måde, hvor man skal være klar over, altså det er ikke nok at kunne lave den én gang, du skal kunne tale med den i 2 eller 3 timer, hvor længe vi nu sidder, ikke? Og der kommer det her skuespil ind igen. Når folk siger, jeg kan også lave den stemme, så vil jeg sige, at det er fint, du kan lave den, men kan du holde til at tale med den i 3 timer? Kan du grine med den? Kan du græde med den? Og så kommer måske det vigtigste. Figuren skal have sjæl. Det er ikke nok at kunne lave en stemme. Ja, jeg kan godt tale på den måde. Ja, det er fint. Men hvad er det for en... Altså, figuren skal have sjæl. Og det er jo derfor, at det er hovedsageligt scenekunstnere, skuespillere, komikere, sangere, som vi bruger til at dubbe. Fordi det er jo deres håndværk. Det er at tage en replik og kunne give den følelser. Prøv lige at være vred. Okay, prøv at spille den, hvor du er totalt lykkelig. Prøv lige at spille en, hvor du er ked af det, men hvor du er så vred over, at hun har gjort dig ked af det. Det er ligesom en håndværker, der kan noget med sine værktøjer. Så kan skuespilleren lynhurtigt, fordi man har uddannet sig og har talentet, fylde replikkerne med liv og alt, hvad de skal have for at blive levende. Ja, fordi det er noget, jeg kan forestille mig, det er noget, du støder på ofte, at der er mange, der siger, jeg kan også godt lave Pumba-stemmen. Ja, ja. Okay. Jeg kan også godt lave alle mulige andre stemmer, men lige præcis det, som du siger, det her med, at det kan godt være, du kan lave den i 2 sekunder, men 3 timer. Ja. Og ja, det er jo det, der skiller altså bogen fra forne. Og ja, der er jo meget få, der ved, hvor hårdt det er for selve stemmen og... Ja, altså det kræver virkelig den der teknik. Altså på skuespillerskolen, der bliver man i øvrigt, inden man kommer ind på skolen, er vi ude og besøge en halslæge, som virkelig laver en grundig undersøgelse af, om det instrument, altså stemmebåndene, man har, om de er i topform, altså om de har det, der skal til. Det er jo synd at bruge en uddannelse og uddanne dig som skuespiller, hvis du får stemmeproblemer. Fordi i teorien eller i praksis skal du kunne gå ind på en scene og spille Kong Lear, hvis du er så heldig at få den rolle og så dygtig, og stå og tale i 3 timer måske, og publikum sidder i en kæmpe sal, og du skal kunne tale den sal op uden mikroport. Så det kræver bare noget. Det er fysisk hårdt at være skuespiller. Og den fysik og den træning får man også brug for på tegnefilm. Der er mange, der siger, at der skal I jo bare tale i en mikrofon. Men hvis man lytter til tegnefilm, så er der jo rigtig meget, apropos Scooby der, der er jo rigtig meget energi. Og, altså, jeg kan godt låne nogle gange, når jeg kører hjem i bilen efter at have lavet sådan noget Scooby-Doo der. Så tænker jeg, så kører jeg afsted der og tænker, hov, jeg har ondt i maven, det er da mærkeligt. Nå, jeg har lavet Scooby. Det er simpelthen mavemusklerne, jeg har brugt, ikke? Og så meget bruger jeg dem måske heller ikke til daglig. Så det kræver en masse ting, folk ikke tænker over. Men jeg elsker jo, at folk de siger, jeg kan lyde ligesom Pumba. Det er jo sådan, man laver stemmer. Det er jo ved at gå og prøve at lege med det. Så det skal man da bare gøre. Det er jo lyden af vores barndom, Pumba. Ja. Hakuna Matata. Yes. Kom lige herover til mig. Vi skal have nogle biller. Der er jo ingen tvivl om, at du har lagt stemme til et utal af Disney-karakterer og mange andre tegnefilm. Ja. Vi talte om det lidt, før vi begyndte at filme. Anime.
der har du ikke været med i særlig meget. Nej. Men du nævnte lidt en sjov et film. Hvad var det for en? Jamen noget af det første, jeg kan huske, jeg var med til at dubbe der i start 90'erne, det var en... Ja, det vidste jeg ikke dengang, men det ved jeg i dag. Det var en koreansk tegnefilm, der hed Coney and the Starjammers. Og så vidt jeg har kunne finde ud af, fordi det er jo længe siden, så var det en, vi dubbede til noget, der hed Filmnet, som fandtes dengang. Det blev senere købt af noget, der hedder Kanal Plus. Men de sendte altså noget tegnefilm. Og jeg kan bare huske, hvor anderledes det var i forhold til Bubi-bjørnene og Jetsons og Flintstones og Scooby-Doo og Yogi og så videre, hvor det jo var, man kan sige, originalfilmen på amerikansk. Så når de talte, så passede det jo både til øjnene og til mundbevægelserne. Og når vi så lagde det danske oveni, så kunne vi få det til at passe. Og den her Coney and the Starjammers version, vi fik, som vi skulle dubbe efter, den var så, og det var det, jeg aldrig havde prøvet før, den var ikke på koreansk. Den var allerede blevet dubbet til engelsk. Og så var den blevet oversat fra engelsk til dansk. Det hørte jeg også, at Jan Telvesen fortalte lidt om i programmet med ham. Altså det her med, at man nogle gange fik det, og det gjorde vi her på engelsk. Og vores oversætter havde jo gjort, som vi havde bedt om, der hvor de taler på engelsk, der skal du skrive tidskoden, altså 2 minutter og 14 sekunder, der begynder den engelske speak, og så skal du oversætte det, der bliver sagt. Og det havde vedkommende gjort. Og vi gik i studiet og tænkte, nå ja, vi kan jo stadigvæk forstå det, selvom det er koreansk, for de taler engelsk. Og når vi så lagde det der, hvor det blev sagt på engelsk, og kiggede på billedet, så opdagede vi jo, at hov, det passer jo ikke. Munden starter jo et sekund før. Det vil sige, at vi havde fået en dubbing, der ikke var særlig godt i synk med billedet. Man kan sige, det ødelagde hele vores arbejdsrytme, fordi når vi så sad og fik det til at passe til det engelske, og tog det engelske væk, så det jo rigtig dårligt ud, fordi mundene kørte, og så kom vores speak, som om vi ikke havde lavet det korrekt. Og hvis vi flyttede det, så blev replikken nogle gange for kort, og med alt tegnefilm er der jo et budget, der er et vist antal timer, man har til at lave det. Og jo højere vi kommer op til biograffilm, jo flere timer har vi til at lave noget. Men når vi er nede på tv-dubbing og en koreansk tegnefilm, så skal det altså ud over stepperne. Så det var virkelig et problem, og vi anede faktisk ikke rigtigt, hvad vi skulle gøre. Og vores chef sagde, I må lægge det oven i det engelske. Så det valgte vi at gøre, men når jeg ser noget af det i dag, så er det jo forfærdeligt, fordi man kan bare se, jamen, når vi er færdige med at tale, så fortsætter munden glad. Men der var ikke mere engelsk, så vi stoppede der. Det er. Og så kan jeg huske, hvor vildt det var pludselig at se den her måde, de havde følelser på. Altså, amerikanerne, når de er kede af det, når de er glade og sådan noget, det var ligesom om, det lå inden for rammerne af noget, vi også kender i vores land. Men den der koreanske tegnefilm, når de græd, så blev de ved med at græde, og de græd, altså, så tårerne sprøjtede ud. Og hvordan skulle man dubbe det? Altså, hvis man gik med det, så lød det jo som om, at man var helt mærkelig. Altså, det var jo sådan noget. Og det tænkte, det kan man lige holde til i 2 sekunder. Man kan da ikke holde ud at høre på det i 20 sekunder. Nej. og det gjorde de jo. Så det var også noget, hvordan dopper vi det? Kan vi prøve at gøre lidt mindre? Ja, nej, det duede heller ikke, fordi billedet sagde jo bare pow, ikke? Jo. Så det var rigtig sjovt at møde det. Og man kan sige, siden har jeg så ikke været så heldig at blive kastet til hverken Pokémon eller noget det andet. Men det var sjovt at møde det og finde ud af, hvor forskellige tegnefilm kunne være i forhold til det, jeg måske kendte, Disney og Hanna-Barbera og de der ting. Ikke? De differentierer sig meget fra hinanden, de to slags genre. Noget vi jo selv også ser ofte i animes, det er, at ligesom du nævnte, det er, at nu er det primært engelsk, det bliver oversat til, at det er, at de har ekstremt svært ved at finde ind til den samme karakter som de japanske stemmeskuespillere, og mange gange, så fungerer det bare ikke. Mm. Og folk bliver sure, fordi fansene er diehard fans med mange anime-serier. Ja. Og det leder mig lidt ind på det her med at kunne give en karakter sjæl. Ja. Er der nogle tidspunkter, hvor det kan være meget svært for dig at altså, give en bestemt karakter en sjæl, for eksempel? Hvordan er hele den proces? Ja. Jamen altså, der er ingen tvivl om, at jo mere anderledes kultur, for eksempel Japan og så videre, og det vi lige sidder og taler om nu, jo mere
forskelligt det er fra vores, jo vanskeligere er det selvfølgelig for mig, født og opvokset i Sønderjylland, og selvfølgelig har jeg leget cowboy indianer ude i skoven, men jeg har ikke skrejet på den måde, som jeg pludselig bliver bedt om. Man må selvfølgelig afprøve det i studiet, prøve at gå med, og så må man sammen med instruktøren og teknikeren finde ud af, ligger vi et godt sted her, og hvor skal vi lægge os henne? Der er ingen tvivl om, at det er vanskeligere. Og man kan sige, at jeg vil næsten hellere, det tror jeg også Jan sagde, da I havde ham inde, jeg vil næsten hellere have den originale japanske. Fordi der er et eller andet der, som man så kan forbinde sig til, i stedet for, at man får den engelske, som de har jo også gjort noget, når de dobbede den. Heller ind til kernen. Hvordan lyder originalen? Ja, det er lidt ligesom det der med at oversætte noget til et sprog, ja. Og så tilbage til... Og så, altså. For hver gang ryger der nogle ting. Og det man så oplever, jeg har prøvet at dobbe noget, der foregik på, jeg tror det var en serie fra Argentina. Og jeg kan lidt spansk, men ikke så godt, at jeg kan høre, hvor vi er i sætningen for eksempel. Som jeg kan på engelsk, der kan man altid... Så godt engelsk, at man sidder og taler på dansk, og så kan man godt høre, hov, nu er jeg lidt foran, fordi han har ikke sagt det her ord endnu. Altså man har en fornemmelse af, om man er foran eller bagefter. Det har man ikke lige i starten, men når man har lavet dem længe, så begynder man at få sådan en... Jeg plejer at sammenligne det med at surfe. Man er oppe på en bølge, man kan høre, nu følger jeg ham. Og nu råber han, jeg råber også. Hov, nu bliver han ked af det, jeg bliver ked af det. Altså man er... Det er super sjovt. Det er så sjovt. Og det fede er, at hvis man så går helt i galt, eller man ryger af, eller nu er jeg foran, så siger man bare, det var så flot, det du lavede i starten. Der røg den lige der. Vi går ind efter det ord, og så taler man videre. Altså, vi skal ikke sidde og præstere det hele igen. Vel? Men det fede ved for eksempel at sidde og dobbe til noget sprog, man ikke forstår, det er jo, at man på en måde bliver mere fri. Altså, det engelske er farligt på den måde, at det kan smitte os med tonalitet. Let's get out of here. Og hvis du så er musikalsk, så kommer du måske til at sige, lad os komme ud herfra. Og det lyder jo lidt kunstigt, når vi tager det engelske væk. Men man kan godt sidde i studiet og tænke, ja, jeg følger den engelske. Let's get out of here. Lad os komme ud herfra. Ej, hvor vi dopper. Og kører det bare derudad, ikke? Og så hører man det bagefter og siger, hvad er det for? Lad os komme. Det vil du jo aldrig sige på dansk. Og det der er vi inde ved kernen af noget, det jeg synes er vigtigt ved dubbing, det er, at vi prøver at lave en dansk version. Og vi prøver at være opmærksom på sådan nogle ting. Og sige, prøv at høre, du kom lige til at synge lidt med det amerikanske der. Prøv lige at tage den igen. Nogle gange slukker vi for det amerikanske, for at få den danske tone. Men når du sidder med det amerikanske i ørene, bliver du nogle gange smittet. Du kommer også til at lægge trykket forkert. That is my old t-shirt. Det er min gamle t-shirt. Bare for noget det, altså... Der er en masse faldgrupper, og det er det, som dubbingskuespiller, man hver dag sidder og arbejder med, sammen med teknikeren og den, der har oversat os, hvor man sådan siger, hvordan gør vi det her så dansk som muligt? Jeg er jo ikke med på, at vi papegøjer, fordi det er for mig noget med, at det lyder som om, at vi sidder og kopierer den engelske. Jeg er meget tilhænger af tanken om, at vi har en amerikansk eller en udenlandsk film. Nu skal vi genskabe den på dansk. Vi skal bruge det danske sprog, vi skal bruge de danske vendinger, vi skal bruge den danske humor. Vi skal egentlig ikke bare oversætte, hvad de siger, sådan ord for ord, men vi skal sige, hvad vil man på dansk sige i den situation? Vi har nogle forældre, der siger farvel til deres barn i en amerikansk tegnefilm, og på vej ud af døren siger de, we love you. Oversat, vi elsker dig. Jamen, det er jo rigtig oversat. Skuespilleren siger, vi elsker dig. Og vi sidder alle sammen og tænker, der er et eller andet her, der ikke passer. Prøv at lade være med at synge. Vi elsker dig. Og så siger jeg til skuespilleren, du har jo også børn. Vil du nogensinde på vej ud af døren om morgenen sige, vi elsker dig til dit barn? Så siger hun, nej, det vil jeg aldrig sige. Vi smider ikke om os med det der elsker dig, som amerikanerne gør. Så siger, hvad vil du sige? Jeg vil sige, ha' en god dag, eller vi ses senere, eller sådan noget. Så lad os prøve det. Og så kan vi mærke, nu bliver det dansk. Og det er måske sådan noget, man ikke tænker over, og det er heller ikke altid, vi kan nå. Det er på de store biografer især, kan vi nå det arbejde. Men oversætteren prøver også at hjælpe os. Det her ordspil kan man ikke sige på dansk. Kan vi finde et dansk ordspil, der passer, ikke? Fordi der er jo ingen tvivl om, at det danske sprog kan noget specielt. Ja.
Hvordan føler du, at det danske sprog kan noget andet end for eksempel engelsk dub, når det er, at du skal lave en karakter? Jamen, der er ingen tvivl om, altså, man kan sige, at det danske sprog har vi jo været omgivet af, altså, jeg kan tale for mig selv lige siden, altså, jeg lå i min mors mave. Og det sprog er jo et sprog, som på en eller anden måde går direkte ind i de dybeste af vores følelser, fordi det er det sprog, vores forældre har talt til os, før vi selv kunne tale. Det ligger bare dybt, dybt inde i os. Og selvom vi er gode til engelsk, så hvis der er en, der siger til os, I love you, så ved vi godt, hvad det betyder. Vi oversætter det lynhurtigt. Men det rammer altså ikke så dybt, som når man siger, jeg elsker dig. Det forstår vi bare med hele kroppen. Altså jeg plejer at sige, at vores modersmål er vores hjertesprog. Og det er også derfor, det giver mening at oversætte de her film til dansk. Fordi vi når jo både børn og voksne på et meget dybere plan, når vi taler dansk. Det er i hvert fald min tese. Jeg møder mange unge mennesker i dag, der siger, at jeg kan slet ikke høre Løvernes Konge på engelsk, fordi det er bare ikke de rigtige stemmer. Og de siger ikke det rigtige. De skal jo sige det der. Og sådan har jeg det selv med Junglebogen, som jeg så, da jeg var en 7-8 år nede i Grosten Bio i 68. Ikke? Der er noget i det sprog, som vi bare skal være utrolig taknemmelig for, vi har, fordi det rammer vores følelser. Så en god dubbing, hvor skuespillernes følelser er troværdige, og hvor vi kan mærke, at vi bliver ramt, når vi sidder dernede. Jeg har jo tit set de originale film, inden vi skulle dubbe dem. Jeg har moret mig de steder, hvor de var sjove. Jeg er også blevet rørt de steder, hvor det var rørende. Men når vi har fundet de rigtige danske stemmer, de rigtig dygtige, gode skuespillere, der gør den danske figurerne, så har det aldrig slået fejl. Så har jeg levet endnu mere hjerteligt, og jeg har blevet endnu mere berørt de steder, hvor følelserne er i spil. Nu er vi kommet ind på danske stemmer og lignende, og det her med, at det danske sprog kan være med til at danne give karakteren en helt speciel touch. Ja. Altså, vores yndlingskarakter, det er jo Kagemand for Shrek. Ja. Altså, vi kan ikke se Shrek på engelsk. Nej. Dansk, den danske version, det er den ultimative version. Ikke mine knapper. Ikke mine vingummi-knapper. Yeah. Hun er gift med Mester Jakob. For eksempel. Ja, jamen det glæder mig. Så er det virket, det vi har lavet. Har du nogle sjove historier fra eksempelvis Shrek? Ja, altså man kan sige, Shrek var jo virkelig noget helt andet, end vi var vant til. Og det var også det, der gjorde den så forfriskende. I forhold til meget af det, vi på det tidspunkt så, altså fra Disney og de her eventyr. Pludselig så kom der virkelig noget humor og noget andet, hvad skal vi kalde det, lidt ironi og lidt skæg og ballade. Altså, hvad hedder det, prinsessen synger, og fuglen synger med, og så synger hun så skingert, så fuglen eksploderer, og næste billede laver hun tre spejlæg af fuglens æg, ikke? Altså det var jo vildt fedt. Og jeg kan huske, da vi så skulle kaste, og vi skulle have fundet de to til Æsel og Shrek, så havde jeg en idé om, at vi skulle prøve at lede hos stand-up-komikerne. De havde lavet en lille smule, men de var ikke rigtig inde i dubbing-branchen på det tidspunkt. Men jeg synes, de to figurer, og Eddie Murphy er jo også kendt for at lave stand-up, det ville være oplagt, hvis vi havde nogen, der kunne matche dem. Og vi havde faktisk set Jan Genberg, som matcher Eddie Murphy i den Disney-film, der hed Mulan, som jeg nu ikke lavede, men jeg så jo resultatet. Og det var fremragende. Han matchede virkelig godt op til Eddie Murphy, så tænkte, lad os prøve igen. Og det blev rigtig fint. Og så tænkte vi til trolden der, Mike Myers, at vi skulle finde en. Stemmen skulle ikke være dyb, den skulle faktisk ligge lidt lyst, hvis vi skulle ramme ham. Og så er der jo den her kæmpe krop bagved. Det ville vi jo også gerne have, var troværdigt. Mange siger, at stemmen skal bare være lys eller mørk. Nej. Det har også noget at gøre med, om stemmen kommer fra en stor krop eller en lille krop. Er det en lille, tynd figur? Eller er det en stor, som Shrek er? Og stand-up-komiker med volumen, Amin Jensen. Det virkede som en god idé. Og Amin sagde så, at det lød spændende, men han ville altså godt lige se lidt af, hvad det var for noget. Så jeg kan huske, at jeg havde Amin ude til en visning af filmen i den lille biograf, vi havde. Og da vi var færdige med at se den, så sagde han, det her,
Det bliver enten et kæmpe hit eller et kæmpe flop, men jeg vil gerne være med. Det var jo dejligt. Og ellers kan jeg huske fra indspilningerne, at jeg kan huske, de kom jo på skift. De var jo ude mange gange, de havde jo hovedrollerne. Og de er i studiet en af gangen, så de har aldrig været i studiet sammen. Men så kom Jan, og så kom Amin en dag, og så havde han taget kage med. Jeg kan ikke huske, der var et eller andet. Han havde været forbi en bager og sådan noget. Så kom Jan som eftermiddagen, og så kunne vi jo ikke lade være med at sige, nå, har du ikke kage med? Det havde Amin jo. Og de er jo kolleger, men de er jo også konkurrenter. Så næste gang Jan kom, så havde han jo kage med. Så kom Amin igen, så sagde vi, nå, altså, Jan havde jo faktisk nogle flødeskumskager med. Okay, næste gang, så kom Amin med sådan en af de der rigtig store lavkager, ikke? Så der var jo til hele studiet og alle dem, der kom i løbet af dagen. Så sagde vi selvfølgelig til Jan, ja, altså, Amin havde jo en lavkage med. Jeg kan godt fortælle jer, at vi endte der, hvor Amin havde, jeg tror, han havde en bryllupskage med i 7 lag. Og der blev vi enige om, her stopper vi, her stopper vi. Fordi nu kan vi simpelthen ikke spise mere kage. Så sådan nogle ting skete der. Så man kan sige, det har måske også hjulpet til den der volume, han har haft. ja, det kan man sige. Til at finde sin indre trold. Ja. Og du fandt din indre kagemand, bogstaveligt talt. Ja, bogstaveligt talt. Ja. Altså, nu er vi allerede i gang. Har du flere sådan nogle sjove historier? Jeg kan huske, der var noget med nogle ostepops. Det er rigtigt, ja. Ja, det er rigtigt. Da vi skulle lave Toy Story 2, så er der jo den skønne scene, hvor Woody han skal gå udenom en masse ostepops, som ham der Al fra Al's Toy Barn. Han har spist, og han er faldet i søvn på sofaen, og Woody skal op og have fat i en nøgle, han har i sin lomme der, og han ligger og snorker, der ligger ostepops ud over gulv. Og Woody skal udenom, han må ikke træde i dem, fordi så kan han jo måske vække den her sovende mand. Og så, da vi så filmen, og vi så det der klip, så siger jeg til mine teknikere, ej, prøv lige mærke til gulvtæppet. Det har sådan en blå farve, det minder fuldstændig om gulvtæppet inde i studiet. Og det blev vi enige om, ja, det gjorde det jo faktisk. Så sagde jeg, kan du ikke være sjov? Når nu Preben Christensen kommer og skal lave Woody, lige før vi kommer til den her scene, så holder vi kaffepause, og så mens han er ude for en kop kaffe, så spreder vi ostepops ud. Fordi så er det jo fuldstændig som i filmen. Og det synes vi, der var en skæg idé, tænkte vi. Og vi sender Preben ud, og så hælder vi ostepops ud over det her blå gulvtæppe. Og fuldstændig rigtigt, det lignede billedet. Når kaffepausen er slut, og vi siger, ja, Preben, du går bare ind, så indspiller vi. Og han går jo ind uden at vide det her. Så selvfølgelig hører vi de der skønne lyde af ostepops. Og han, nej mand, hvad har I gjort, og hvad sker der? Jamen, du kan jo se op på billedet, det er method acting, Preben. Det er for, at du kan leve dig ind i rollen. Ja, tak, siger han så, ikke? Og så gik vi selvfølgelig ind og fejrede alle de der ostepops op. Det, vi ikke havde tænkt over, det var, at lugten, den kunne vi ikke fejre op. Så det blev virkelig method acting, fordi på et tidspunkt, så kravler Woody jo op på ham der, Al, og så vågner han en lille smule. Han vågner ikke helt, men han kommer med sådan en ostepop-bøvs lige i hovedet på Woody. Og Preben skal lave sådan en, hvor han er lige ved at kaste op. Og det vil jeg sige, det kunne han. Han skulle bare snuse ind i studiet, så havde han, så havde han alt, hvad han skulle bruge. Så sådan nogle ting. Han kom også en gang, kan jeg huske, det var så efter deres sidste show, der havde de optrådt på scenen, som Woody, at de havde fået lavet kostymer, som Buzz Lightyear og Woody og Rex, de tre fra linje 3. Og så kommer han i studiet, og så har han simpelthen taget det der kostyme på. Så pludselig står Woody, altså Preben, i total kostymer det hele, og vi fik en meget grin ud af det. Ind i studiet med ham, han skulle sige nogle replikker, jeg tror faktisk, det var til et spil. Og jeg siger, ja Preben, du har hørt replikken, værsgo og spil. Og han siger ikke noget. Jeg siger, Preben, er der noget galt? Jeg siger, jeg kan jo ikke sige noget, før du trækker i snor. What? Og det holdt han fast ved, så jeg måtte simpelthen ind i studiet og trække i den der snor, han havde i ryggen. Så kom replikken. Jeg synes, jeg måske, han strammede den lidt, ikke? For jeg skulle jo sidde ude i studiet og høre den, men der måtte jeg ind og trække et par gange. Var det flere gange, du skulle ind og hive snoren? Jamen, der var jo flere replikker. Men vi pludselig, at du er nødt til at komme ind og hive. Okay. Det er jo i sand stil method acting. Ja, men altså, vi, hør nu her, det her job at stå og lave de her stemmer, det er så glædesfyldt et arbejde. Altså, man får jo grinet, jeg ved ikke hvor mange gange, også når skuespilleren siger noget værre sludder, eller kommer til at sige en fejl, eller et eller andet, ikke? Og nogle gange laver vi også hilsner til hinanden. Så ved man, at nu kommer ham i eftermiddag.
Og så kan vi finde på, at, i stedet for at sige, denne vej, boss, så siger vi, denne vej, Thomas. Ikke? Og så skal vi se, om han opdager det, når han står derinde. Ikke? Og, sagde han, Thomas, siger han så, ja. Nå, ha, ha, ha. Så videre. Hvornår er det nødvendigt at benytte sig af method acting? Jamen, det er jo en form... Nej, altså, vi skal jo leve os... Som skuespiller skal du kunne bruge din fantasi og billedet, og så skal du kunne leve dig ind i det. Og det skulle du gerne kunne gøre uden, hvad kan man sige, at du... Altså, hvis du skal lave... tegnefilm er jo et kraftigt medie. Hvordan lyder det, når du spiller en svamp, der springer ud fra 28. etage og falder ned og rammer jorden? Det skal du forhåbentlig ikke lave som method. Og i øvrigt, hvordan er man som svamp? Ikke? Det kan vi tale med Svampebob om, Jens Jakob Tyksen. Det er jo det der, der er så vidunderligt, at du skal være alt muligt, som du aldrig ville få lov til på teateret. Du skal lige være en snegl. Du skal lige være et får. Okay! Kan du bræge replikken, ikke? Og alle de der ting. Så man lever sig ind i det, man bruger sin fantasi, og man bliver ved, indtil man siger, der var den. Der ramte du den. Okay. Ja. Det er herligt. Det er altid dejligt med nogle små anekdoter og lignende. Altså, for vi er udefra, vi ved jo intet om det. Nej, så, jeg skal faktisk ud her til efteråret med et foredrag. Ja. Og nu kalder vi det så manden med de 1000 anekdoter. Jeg ved ikke, om jeg kan nå op på 1000, men jeg har i hvert fald en del. Og tanken er, at det kunne være sjovt for folk at høre lidt om, hvad jeg sådan kan huske af skøre og skæve ting, der er sket under indspilningerne, eller måske mens vi skulle finde stemmerne. Der er en del historier der, og dem glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud og fortælle om. Vi starter jo fantastisk ud, i hvert fald lige med en lille god håndfuld, vil jeg sige. Ja. Det er en ret solid start. Og så skal jeg også spille nogle klip fra nogle mindre kendte af mine stemmer. Og en af dem er jo for eksempel, det ved jeg ikke, om I kan huske, men på TV3 kørte der jo Mario Show. Jo, ja, ja. Der var jeg Luigi. Var det der live-action? Så lavede vi stemmer til de to live-action, altså levende ja. Skuespillere, ikke? Ja. Og jeg husker, jeg prøvede at tale med italiensk accent. Mario, du skal komme den her vej nu, og sådan noget. Og det var Kjell Nørgaard, der var Mario, ikke? Og så klippede det over til nogle små tegnefilm, tror jeg. Ja. Ja, med prinsessen der og så videre. Jamen det voksede vi nemlig også op med det show, og det var fantastisk. Det blev også spillet på TV2. De lavede jo et kassettebånd med soundtracksene. Mario Bros. For TV2. Ja. Men nu hvor vi taler om Mario Bros., det leder mig lidt ind på Nintendo. Ja. Og alle de gæster, vi har fået besøg, de har fået lov til at signere noget. Ja. Og tænker, man kan ikke have Lars Thiesgaard i studiet uden at have The Lion King signeret. Simpelthen. Altså... Hakuna Matata er de klogeste ord. Det skriver jeg lige heroppe i toppen. I hvert fald Hakuna Matata. Fantastisk. Hakuna Matata. Og så skriver jeg mit navn her. Det er jo til dato nok en af de allerbedste film, som jeg har fået lov at have med at gøre. Det må jeg bare sige. Jeg synes stadigvæk, den holder den dag i dag. Det gør den bestemt også. Ja. Rigtig, rigtig gode. Så er den sidste plads fyldt ud for sæson 1. Ja. Mario. Mario. Du holder løbernes konge. Ja, det er godt, Mario. Det er godt, du bare. Lars, jeg tænker, når du ser tilbage på de mange år som dopper, ja. Hvad får det dig til at føle? Du har jo arbejdet sammen med, hvad jeg kunne forestille mig, har været store inspirationskilder i form af Ove Sprogø og lignende. Ja. Hvad tænker du igennem alle de år? Hvad giver det der følelser og tanker? En meget stor taknemmelighed over, hvad kan man sige, og det hører jo også med, at være på det rigtige sted, på det rigtige tidspunkt. Jeg kommer ind i dubbingverdenen lige før, at det boomer. Jeg kommer på kursus i 89. Et par år efter har vi Disney Show. Der skal bare laves rigtig meget tegnefilm, og jeg er lige der. Og så selvfølgelig også, at jeg vælger at sige ja til at dedikere mig til det. Fordi der var også nogle skuespillere, der sagde, at jeg vil gerne være med, men altså, det er teateret, der er mit nummer et. Og der valgte jeg det jo faktisk fra og sige, at nu går jeg all in på det her dubbing. Og så havde jeg regnet med, at det skulle vare i 5 år, ikke? Og så kom det til at vare indtil videre næsten 35. Ikke? Men det er stadigvæk så spændende og så interessant. Jeg har lige været ude i dag at dubbe og spillet forskellige hundefigurer i en lille tv-tegnefilm. Og jeg tager mig igen og sidde og blive fyldt med glæde over at være med til at
bringe noget videre til måske det vigtigste publikum, vi har, altså børnene, fremtiden. Så stor taknemmelighed, og så har jeg mødt så mange spændende mennesker, haft dem i studiet og haft et samarbejde med dem, hvor vi har prøvet at, inden for de rammer, vi havde, at få det bedste resultat, vi kunne. Og det har de været med på, og det er jeg evigt taknemmelig for. Føler du, der har været mange highs and lows, som man kalder det, i altså, den her branche, eller har det været... Der har simpelthen været så mange highs. Og det handler jo om, at hver gang en replik ligesom fungerer på dansk, så har man nærmest en lille ja. Altså jeg plejer at sige, at alle replikker i en film er ligesom små brikker i et puslespil, der skal passe. Og hvis du forestiller dig hver gang, ja, der var den. Yes, nu sidder den der. Der var den blå. Altså det er den følelse, du har, når du sidder og dopper. Både som dopper, men også som instruktør. Ej, hvor du ramte den der. Der er den. Og så ved du bare, den her replik, den ligger der forever. Altså på teateret kan du have en god aften, og man siger bare bagefter til hinanden, nej, hvor var det koldt, nej, hvor det gørt. Publikum var vilde. Og straks melder tanken sig, kan vi nu gøre det igen i morgen? Og det må vi jo bare prøve på. Og i morgen bliver ikke ligesom i dag. Men her, der går vi efter guldet, og når vi har det, så ligger det der bare. Så har jeg sunget, da jeg var en teenage gris. Altså, den skal jeg ikke synge igen. Ja, nu skulle jeg synge den. Den ligger der. Det er jo fantastisk. Så jeg, selvfølgelig har der været lov. Selvfølgelig har der været film, der drillede. Vi kunne ikke finde den figur, og nogle gange også, når vi var færdige med en dubbing, at kunden sagde, vi kan godt lide det, I har lavet, men der skal vi altså lige ind og rette noget. Men det var ikke et rigtigt lov, for det var ikke noget med, at skulle den laves helt om. Så kunne vi gå ind og rette det, som de synes skulle være bedre. En gang i de 30 år har jeg oplevet, at en figur simpelthen skulle indspilles helt om. Okay. Altså hvor de sagde, den er ikke lykkedes, selvom I har knoklet med den, den spiller bare ikke. Og det var ikke sjovt at skulle ringe til den skuespiller og sige, du har lavet et stort stykke arbejde, men du kommer ikke med i den færdige film, det bliver en anden. Det ved skuespillere jo godt. Jeg har selv prøvet at være med i nogle film, hvor det viste sig, at de scener, jeg var med i, de kom ikke med i den færdige film. Så det er jo ikke noget, vi er helt uvant med. Du ved egentlig ikke, før du sidder til premieren, om du er med. Jo, hvis du har hovedrollen, så ved du det. Men hvis du er en af dem derude i siden, så er det sådan, nå, det var da her, hvor vi, ja, nå, okay. Du har jo husket tak og lov noget at se mange premierer. Ja, det har jeg. Og jeg er sikker på, at jeg kan sige på i hvert fald vores vegne og de mange, mange tusind danskere, der sidder bag skærmen, at vi er evigt taknemmelige for din fantastiske indsats. Det sætter vi rigtig stor pris på. Og vi glæder os til en masse, mange år med fantastisk dubbing. Tænk på her til allersidst, om du kunne have lyst til at lave outroen i McKayman's stemme. Ja, okay. Lad os prøve det. Hej, husk at like og tryk på vingummi. Nej, altså på abonner-knappen. Yes! Vi skal også lige huske at spørge, om der er noget, du gerne vil have promoveret her til sidst. På falderæbet? Ja, på falderæbet. Jamen altså, hvis man synes, det kunne være sjovt at høre noget om de her anekdoter, og høre de lidt mere sådan ukendte produktioner, som jeg har været med til at arbejde på, så er man hjertelig velkommen til foredraget Manden med de 1000 anekdoter. Det skal holdes i Odense, det skal holdes i Aarhus, det skal holdes i Aalborg, og så inden på Bremen i København, og det foregår her i efteråret 23. Vi sørger for at lægge links og det hele i kommentarfeltet. Tusind tak for en fantastisk første sæson, og især tusind tak til dig, Lars, for at gøre det til den mest eminente afslutning. Selv tak. Tak for denne gang. Vi ses derude.